Ja, det er så den 19. juni. Og som man kan se, så er jeg blevet ramt af noget regnvejr i min have. Som I kan høre. Det kan finde roser, men de er ved at åbne sig rigtig meget. Og jeg klippede en stor hæk derovre i går. Så har jeg samlet det, jeg kunne nå at lade, inden det begyndte at regne. Faktisk det meste. Der ligger en stor bunker over i hjørnet derovre. Der er både tordner og lyn og et lille skybrudsagtigt noget. Det skal jeg ikke håbe, det fortsætter lang tid, fordi jeg lige revet rev bedet i går. Al jorden derovre. Og hvis det er, det bliver ved med at regne, så vil vandet ligge sig oven på jorden. Og så bliver jorden hård og flad, og ja, det er jo selvfølgelig lidt ærgerligt. Men hvis det bare er en lille by, så når det ikke at samle sig så meget vand, at det bliver lidt problem. Lidt hyggeligt er det. Ja, så er jeg inde i halvtaget, under halvtaget. Og jeg har min hygge på her. Og jeg har også klippet den her lidt til i dag. Så tager jeg nogle gange sådan nogle stængler og lader dem tørre. Så kan man bruge dem til forskellige ting. Ja. Selvfølgelig godt med lidt vand, for så bliver det jo vandet. Og det, så er jeg fri for at vande. Men helst ikke skybrud. Men vi kan se, at alting står og blomster fint. Nu er det heller ikke mere end 2 dage siden. Yes. Jeg sidst optog herfra, men jeg synes lige, man skulle have det at regnvejr med. Så kan man altid næste år eller sådan noget. Så kan man se, hvad lavede jeg lige her 19. juni. Kan I have det godt?